Camilla Clausen, i dag vil jeg tale med dig om taknemmelighed. Jeg synes, det er en vigtig størrelse at snakke om, et vigtigt emne. Det fylder meget i mit liv. Jeg vil sige, at mit omdrejningspunkt i mit liv er meget taknemmelighed. Hvorfor så det? Står du i dit liv i dag, hvor der kan være noget ubalance, angst, frygt, fremtiden, kærligheden, dit firma, dit job, hvad det end kan være. Så det her med at kunne praktisere taknemmelighed som en hverdagsting, det vil hjælpe dig et langt stykke hen ad vejen. Når vi praktiserer taknemmelighed, altså er glade for det, vi har i vores liv, har fokus på, at vi er det, vi er glade for, så flytter vi jo fokus et positivt sted hen. Jeg oplever rigtig meget, at mennesker har fokus på alt det, de ikke har. Fokus på alt det, de godt kunne tænke sig. Fokus på det, de mangler. Og lige nu i verden er der rigtig meget fokus på, at vi er frataget det og det og det, og vi skal gå med mundbind osv. Alt det er enig med dig i. Desværre er det ikke noget, vi kan gøre noget ved. Desværre er det jo noget, vi er blevet pålagt. Så vi kan jo gå ud og lave en masse kontrol og prøve at have indflydelse, hvilket jeg synes er okay. Men den her kontrol-del med, hvor vi prøver at have kontrol over noget, som er uden for vores kontrol, det kommer til at stikke helt af for os. Det vil sige, at det kommer til at påvirke os i en negativ retning. Så jeg vil have, at vi skal have fokus på alt det, vi er taknemmelige for. Solen skinner. Det gør den ikke lige uden for mit vindue lige nu, men det har den faktisk gjort. Kig på forårsfarverne. Kig på, hvor heldig du er, at du stod op i dag. Der er faktisk nogen, der ikke er så heldige. Fokuser på, du har tag over hovedet, mad på bordet. Det kan godt være, at du ikke har mange penge, men du har penge. Det kan godt være, at du ikke har den kærlighed i dit liv, du gerne vil have. Men jeg er sikker på, at du har kærlighed i dit liv. Jeg er også sikker på, at du har glæde, selvom du måske har den største glæde, eller kunne tænke dig mere glæde. Men noget glæde har du. Glæden ved dig selv. Glæden ved at have nogle gode venner. Glæden ved en god tur. Vi kan simpelthen få øje på så mange ting i vores liv og være taknemmelige for, hvis vi immer væk tænker over, at der er noget at være taknemmelig for, i stedet for at have fokus på det, som vi ikke har. Jeg praktiserer selv at bruge taknemmelighedskort, som jeg deler med mine klienter og kunder. Hvis du kunne have lyst til derude på den anden side at modtage mit taknemmelighedskort, som du kan bruge, og en vejledning til, hvordan du kan blive bedre til at praktisere taknemmelighed, så skriver du bare til mig. Så sender jeg det til dig. Tak fordi du lyttede med. Og have en dejlig dag.